Det er nu se, han lever. Han lever helt igennem. Velkommen første Paul Wall! Så er det solen. Nu er det modellen, der er nu kommer der særligt ved at spille. Og det er nu til advarer om halvfælder, det er elfælderens kvinde ind, bror. Og nu kan jeg gøre dig, fordi jeg ved, du bliver der noget at kigge på. Både og i år, for første gang nogensinde, der har vi en musikalsk indslag med elfælder. Så der er elfælder. Mine damer og herrer, kan I holde til Tori? Tori, I kan holde til dig til mig nu, mine damer og herrer! Helfælder, do your stuff. Jeg tror, du kan klare det lige. Det han er lige nu, det er han selv ondt i super. Han er ikke virkelig en, man siger ondt. Han er det. Han er helt. Han er særlig.